In meinem nächsten Neujahr kommt zu Süden noch ein paar Toller. So, weil ich zusammen mit ihnen hier in der Kabine. Oder gestern auch schon in Dollrachte, so ein Stück Bo optimal. Ach so, wo lang der du kommen? So will dann diskutieren. Oh, Oh ja, ich war oblin oder so noch. So, nächste Gang ja to, frie, so. Hände jeg mig ud og læste en bog der, men det var sådan en Killian, ham der Nobels, og det var egentlig en fantastisk bog. Ja. Men så ville han diskutere det, ikke? Okay. Og han lå i den nede i køje, og han læste alle de her gamle islandske sager på gammelt måde, gammelt skrift, som man fik lånet af et eller andet advokat. Det var meget dyrebare ting. Og så sagde han, at man hold kæft. Man. Hør den her, så læste han op, du ved, så fik han spyd i ryggen, så ja, det må det, man venter, og det var alt sådan. Så, det var da en fed måde at få tid til at gå på. Jamen, han var sådan en, han læste meget, han var bare et eller andet professor, og alt om musik vidste han, og vidste hvilken ord det var optaget, og han lyttede til jazz og Duke Ellington, og han lørte mig meget, ja. Men han døde så, at AIDS, han fik AIDS i Hamburg, det var sådan sømands hjem i Hamburg. Hvis du havde sømandspas, så kunne du bare være der, og det havde han så fundet ud af, så han kunne bare få frit værelse på sømandshjem. Ja. Men du kunne ikke selv? Nej, men han var ikke homoseksuel, men de der piger, som var der på havnen, okay. De var jo også.